Hvad? Okay, det var ikke lige sådan, jeg havde forventet, at vi skulle åbne episoden ud. Men jeg klager ikke. Jeg klager overhovedet ikke. Men med den dejlige gave fra EA, der tror jeg bare, det er tid til at starte episoden rigtigt ud. Så hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til Punch to Packs. Det her er episode 14. Og Daniel Sturridge Pink poppede op på vores skærm, og han er first owner, så vi bryder ikke nogen regler ved at bruge ham i den her serie. Så tak til EA guderne. Så nu synes jeg bare, vi skal prøve at bygge et hold omkring ham. Og forhåbentlig kan han skrabe en masse point sammen, fordi han er eddermame en god spiller. Så tak til EA. Vi bygger lidt hold, se om vi overhovedet kan det med de spillere, vi har. Og så forhåbentlig få nogle gode point den her episode. Det her, det er det hold, jeg er kommet frem til. En 4-4-2-formation. Ikke den formation, jeg er allermest glad for. Men på målet har vi altså Ter Stegen. Så har vi Piqué og Abalora til det der spanske La Liga-ting der. Så har vi Koscielny og Moreno. Ashley Young, Diaby, vores bedste ven i den her serie. Kevin De Bruyne. André Skostrej via Arena, eller hvad det er nu han hedder. Selvfølgelig Bent, når han skal være på holdet, ellers så, ja, det kan, jeg kan ikke overleve uden ham. Og så har vi selvfølgelig Daniel Sturridge. Første ejer, 91 pace, 96 dribling, 85 skud, 4 star skills. Det her, det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Så udover at vi har en lidt dårlig formation, så tror jeg stadigvæk, det er holdet, det kan levere magi. Et udmærket forsvar, en stabil midtbane, og så har vi angrebet, har vi en af de angriber, folk bare tænker, jeg rage-skytter bare, når kampen starter. De bliver så bange, når de ser ham. Han er en af de bedste angriber i spillet. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og så har vi jo også Sturridge. Så det er helt, helt perfekt. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Første kamp. Sturridge og Benton op foran. Det her, det kan kun gå rigtig, rigtig godt. Jeg skulle måske lige have pointeret ud, at vi er oppe i 5. division nu. Og ja, det kan man godt mærke. Rimelig stærkt hold med en Inform Eriksen, Man of the Match Bonnet og Alexis Sanchez. Så rimelig farlig angreb. Det bliver svært, men igen, Sturridge og Bentner, De Bruyne og resten, de skal nok kunne klare det. Men 5. divisionen, det bliver nok sværere end det, vi har oplevet tidligere. Så Ashley Young igennem. Vi prøver bare indlægget helt ind, for der ligger Bentner allerbærst. Den ligger faktisk godt. Bentner, det der, det var tæt på. Sturridge vender rundt. Nu kommer det her venstre ben. Nu kommer vi, skal lige have et skillmål i debuten. Han afslutter med højre, men det er stadigvæk et skillmål. 3 minutter ind i hans debut. Daniel Sturridge med den der jublescene, og I slipper. For min skyld, at jeg gør det bare roligt. Han går ned og skruer nu. Nej, hvad? Nej, ikke miss clean side. Okay, det der, det var eddermame et dumt forsvarsspil. Jeg kunne overhovedet ikke tackle, jeg kunne ikke få den clearet, og så skruer han lige efter, vi har scoret. Selvfølgelig er det Alexis, det er altid en Arsenal-spiller. Så Bender, så kommer den effektive ball roll. Og vi kører lige forbi. Bender, det der, det er ikke lovligt. Det er ikke lovligt. Niklas Bender, ydmyger forsvaret. Det der, det er ikke lovligt. Vi beklager. Bender. Anfører bindet, selvfølgelig. Det har jeg faktisk givet ham. Fuld fortjent. Vi fører 2-1. Der er godt gang i den her episode. Så forhåbentlig en masse point efter den her kamp. André ryger lidt den første her. Lægger den lige videre. Kører lige 1-2. André, vi prøver loppet, fordi så bliver det skillmål. Vi... Der er ikke så meget at sige. Der er spillet 20 minutter. I har fået 4 mål, og jeg har scoret 3 rigtig gode mål. Her scorer André et nydeligt lopmål, så vi kalder det et skillmål, fordi der var et spin inden. Så forhåbentlig kan han også rage quit, og så er der rigtig mange point i vente. Hold. Okay. Rolig nu. Slap af en pace. Ham fanger I ikke. Ja. Yep. Oh my god. Oh well done. Første halvleg er slut. Vi fører 3-1. Jeg har scoret 3 rigtig gode mål. Jeg tror faktisk, det har været 3 skillmål. Og så har vi også brændt på tomt mål, men det nævner vi ikke. Så vi går bare i gang med anden halvleg og satser på. Muligvis for flere gode mål. Og så kunne Sturridge og Bender godt gå efter hat-trick. Oha, Ashley Young, så er du helt fri. Det er en spidsvinkel, men vi prøver lige at komme ind her. Op. Okay, det var ikke et skill move, men vi prøver loppet. Og okay, den går ind, og derfor, jeg kalder lop for skill indtil videre. Det kan være, vi ændrer på det i fremtiden, men 4 rigtig gode mål. Ashley Young med det andet lopmål den her episode, eller bare den her kamp. Så et par point i vente, det er der i hvert fald. Åh, Sturridge, er du fri? Jeg har nærmest ondt af hans forsvar. I fanger ham jo ikke, I fanger ham jo ikke. Åh, Sturridge, du brænder ikke på tomt mål igen. Han har trykket pause, kan vi få et rage quit med 5 minutter tilbage? Okay, det var et mærkeligt tidspunkt, men han gjorde det faktisk. Så vi får så en sejr på 4-1 med 4 rigtig gode mål og et rage crit, så et par point i vente, det er der i hvert fald. God start på 5. divisionen. Forhåbentlig kan vi også åbne episoden ud med en rigtig, rigtig god pack. Så efter den der nydelige kamp med 4 nydelige mål og en sejr og det hele oveni, så fik vi skrabet hele 18 point sammen. Og vi havde 7 stående fra forrige episode, så vi har hele 25 point. Og der er ikke rigtig special packs ude, så jeg vælger at bruge alle 25 point på 5-7,5k pakker. Vi har ikke haft meget held i den her serie, men packlocket, kan det åbne op nu? Nej. Pakke nummer 2. Team Howard, hvad kan du give os? Vi skipper igen. Buffon, nej, en god målmand. Og vi er 2 igen. Hvad chancen for, at vi får dem 2 gange i træk? Okay.
udmærket pack nok med to gode spillere på Fung, der er 83 rated. Vi har bare ikke rigtigt et sagehold, men det er da en start. Pakke nummer 3 har Lionel Messi på pakken. Er han også i pakken? Det er han ikke. Der er en Daniel Akker. Det er jo fint nok, hvis man kan lide Brøndby. Jeg tror aldrig rigtigt, at vi har prøvet sådan nogle superstitions, så vi prøver lige sådan en nose pack. Se om det er noget, der virker. Man ser jo ikke dum ud, når man gør det. Men er der noget i pakken, vi prøver at skip? Og det er derfor, vi ikke gør det. Sidste 7,5k pakke. Endnu en gang er det Team Howard. Endnu en gang håber vi på noget godt. Endnu en gang får vi ikke noget godt. Endnu en gang Brøndby. Jeg tror, der er en bestemt seer, der ikke er helt tilfreds med de pakker, jeg får lige nu. Da han ikke har den største kærlighed til Brøndby. Jeg siger ikke, hvem det er, men... I kamp nummer 2 går vi med det her hold, jeg har valgt at kalde Brycassette, en blanding af De Bruyne og Lacazette. I kender det udmærket, bortset fra, vi har valgt at udskifte Dembélé med Fellaini inde på midtbanen, og det er ikke kun på grund af håret, men det er også på grund af, at ja, Fellaini han er lidt mere defensiv. Derudover så er Destin kommet ind i stedet for Koscielny, da vi nu bruger Koscielny på det der Pink Lord Bender hold. Så jeg håber, det her hold det også kan fungere i 5. division lige så godt, som det andet gjorde. Så ja, vi går i gang. Kamp nummer 2 forhåbentlig, man tager, så vi kan komme op på 29-0-1. Udmærket record, vil jeg sige. Kamp nummer 2. Hvad kommer op på skærmen? Det gør et Bundesliga-hold. Agilitet Hybrid. Ribéry, Inform, Müller, Robben. Super offensiv. Super midtbane. Super forsvar. Det bliver nok ikke en helt super kamp. Og kan det være, at vi får et nederlag for første gang i lang tid? Der skal i hvert fald komme en god præstation fra Lacazette og De Bruyne, så det må vi bare håbe sker. Fin plads her til De Bruyne. Vi prøver lige at trække ind af, og så kommer rykket ned af der. Det ser de slet ikke komme, De Bruyne. Du tager bare et helt almindeligt skud, som du brænder. Lacazette, ham kan du sagtens komme forbi. Kan du ikke, Lacazette? Fin pace, og den to har du også, Sirigu. Så, Lukaku, du er helt fri. Jeg tolererer ikke en afbrænder. Det gør jeg ikke. Oh my god. Det er en syg nok aflevering. Og Lukaku, nu brænder du ikke. Nu, jeg skal... Kun fordi det er De Bruyne, så tager jeg sparket. Jeg forventer ikke så meget, men... Det, altså bare det, vi... Selvfølgelig så skruer vi på den der. Et frispark for 37 meter. Og så får vi en returbold. Det er ikke de kønne mål, eller... Okay, i første kamp var det, men det der det er ikke så kønt. Men vi brænder så mange gange, og så skruer vi på det der. Så Ribéry, du skal ikke... Er der ikke der? Jeg gider ikke engang bruge tid på at vise jer et blatterklip. Men nu redder vi den her, ikke også? Det gør vi ikke. Thomas Müller udligner ikke det største straffe, men de kommer jo i FIFA, det ved vi godt, så vi skal bare kæmpe os tilbage, fordi vi skal bruge en sejr, fordi vi brænder så meget, at på et eller andet tidspunkt, så må de skulle da gå ind. Det er simpelthen logikken. Jo mere du brænder, jo flere mål får du. Hvordan kan man brænde så mange skud i en halvleg? Han har haft ét skud, ét mål. Vi har haft 10, 6 inden for rammen, og vi har skruet 1. Kom nu. Kom nu, Lukaku. Please, ikke brænd nu. Jeg er ikke engang overrasket. Og plads. Du vender rundt. Du har lidt plads igen. Du har rigtig meget plads. Ikke brænd. De Bruyne. Kom nu. Åh nej. Robben. Gå. Robben. Tallene der, de taler vist for sig selv. Jeg gider ikke engang sige dem højt. I kan se det. I har øjne. Men lad os lige kigge på, hvor mange mål han scorede. Lad os lige kigge på, hvor mange skud han havde på mål. Jeg behøver ikke engang tælle pointene sammen. Jeg ved, at vi kun har fået 1 point efter den her kamp. Forrige kamp, der fik vi 18. Nu fik vi 1 point. Jeg ved godt, jeg har lovet jer at spille 3 kampe per episode, men den her episode, der går vi altså lige tilbage til 2 kampe. Jeg føler ikke lige for at spille den sidste kamp. Jeg er ikke lige i humør efter den her kamp. Den pissede mig virkelig, virkelig af. Men fordi I er så søde og alt sådan noget, og jeg har brug for forstærkninger, så... Siger vi det der ene point, vi har stående, det bruger vi bare at sige, at det, der står 5 point. Vi åbner en pack. Altså, vi har brug for et eller andet snart. Og det får vi ikke, nej. Den her episode har været ret mærkelig. Vi åbner ud med at få en 85 rated Pink Sturridge og vinder en fantastisk kamp med rigtig gode mål. Fint nok, packs går ind i kamp nummer 2, dominerer med så mange skud og taber alligevel kampen på et straffespark, hvor der ikke er straffe. Det er bare en af de dage, hvor man bare ikke skal spille FIFA, så jeg tror også bare, at vi slutter episoden af nu. Men selvfølgelig så håber jeg, at du har nydt den her episode, hvor vi fik en pink, og hvor vi fik nogle gode packs her og der. Og selvfølgelig, hvis du kunne lide episoden, så smid en rigtig, rigtig stor thumbs up på videoen. Det har været super fedt at se jeres support på de seneste par videoer. Og hvis du ikke har set mine forrige videoer, er det altså episode 1 af Ultimate Skill Challenge. En helt ny serie, som du kan se, den kører heroppe i hjørnet omkring. Og hvis du ikke har set den, så kan du trykke derop.
Og så vil du så komme ind på videoen. Gå ind og smid et like, hvis du kunne lide den, og vil se episode 2 hurtigst muligt. Igen, kunne du lide Points to Packs, smid en thumbs up. Det var alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.